Kære håndboldspiller, træner og frivillig. Hold øje med din indbakke. For om lidt er håndboldpasset på vej til dig. Håndboldpasset er dit bevis på, at du er aktiv i dansk håndbold. Alle skal have et, om du er fast spiller på holdkortet eller frivillig i klubben. Det er utroligt nemt at aktivere dit håndboldpas. Se bare her. Først åbner du mailen fra Dansk Håndboldforbund, hvor du finder dit personlige håndboldpas. Så tjekker du, om oplysningerne er rigtige. Derefter godkender du dem. Men mindre der er fejl, så retter du dem ved at trykke her. Hvis du er forælder til en ung håndboldspiller, så er det vigtigt, at du går ind og tjekker oplysningerne på dit barns vegne. Til sidst er der ikke andet at gøre, end at snøre skoene, gribe bolden og lade passet gøre resten. Aktiver dit håndboldpas. Det hjælper dig, din klub, og det hjælper dansk håndbold.